Et lille øjeblik. Din sang? Nu? Så skal jeg lige spørge orkestret. Jeg skulle spørge på Sigurd, om I vil være så søde at spille hans sang. Det er okay. Jamen, det er i orden, Sigurd. Mor, jeg vil gerne have, du siger goddag til min nye ven. Han hedder Sigurd. Ja, yeah, han hedder Sigurd. Sigurd. Ja, vi ved jo godt, hvad der hedder. Sigurd.